vi skal æde salt, kokkesalt. Ja. Det skal sammen. Okay. Og vi har æblejuice, der skal det noget med fint. Ret klart faktisk, jeg ved ikke. Jo, der, I kan så ikke se det hvide der. Ja. Og min 3. Okay, 2. Vi må ikke spille ud, Jeg er færdig. Jeg kunne ikke. Sjovt. Jeg kunne ikke. Han er en taber, han kunne ikke. Okay. Så skal han have han skal have en konsekvens. Hvad? Han skal have en konsekvens. En taberpande eller hvad? Ja. Han skal lave noget. Okay. Han skal gøre noget. Hvis I skriver i kommentaren, hvad han skal gøre, og det måske ikke så gør jeg det muligvis. Ja. Det går under på kamp der. Ja. Det skal ikke noget alt for kraftigt, så gør jeg det ikke. Kan det også. Jeg kunne ikke have det i munden. Okay, men det var så den her challenge smager. Fuck, det smager. Husk, du har kommentaren. Og det skal ikke være for kamp. Jeg gør det ikke så. Nej. Og det må ikke være oliven. Ikke oliven. Nej. Ses.